Jeg er i gang med Florence Bag fra Petit Knit, og jeg er nu færdig med at montere min lynlås, så nu mangler jeg altså kun at montere det her for. Foret jeg sidder med her, det er et færdigsyet for, og det jeg så lige har gjort, det er, at jeg lige har lavet sådan et lille ombuk her, hvor jeg har bukket ud mod vrangsiden af foret, altså her hvor vi har syningerne, og så har jeg lige strøget det en gang med et strygejern. Det jeg så gør, det er, at jeg lige åbner min taske her, sådan der, og så putter jeg foret ind, sådan så at syningerne vender ud, sådan der, og jeg har den pæne side indad her i tasken. Så vender det hele rundt. Nu har jeg min taske liggende inde i foret her, og den side, der vender udad på foret mod mig nu, det er altså retsiden. Nu skal jeg have sat mit for fast langs min lynlås her med knappenåle, så jeg skal altså have sat mit for pænt ind til kanten her, hvor jeg gerne vil have syet det fast. Jeg starter her, hvor jeg har min syning på foret, og finder et hjørne på tasken. Jeg har et her, hvor at jeg kan sætte syningen på foret hen over der, og så ellers bare gå i gang med at sætte det her for fast med knappenåle. Så har jeg altså fået sat mit for fast med knappenåle hele vejen rundt her langs min lynlås, og er klar til at få syet det fast. Jeg vil lige sige, at inden du går i gang med at sætte for i sådan en taske her, så skal du selvfølgelig sørge for, at alle ender er hæftet, fordi når først foret er sat i, så bliver de altså ret svære at komme til. Så alle ender på den her taske er hæftet, inden jeg går i gang med det her projekt. Jeg har trådet en nål med sytråd, og hernede i enden, der har jeg lige bundet en lille knude på mit sytråd. Og så sætter jeg simpelthen bare nålen ind her fra vrangside til retside og prøver at komme op i denne her fold, jeg har. Sådan der. Så trækker jeg bare til, og så skulle den der knude gerne stoppe tråden. Det gør den, så den sidder altså hæftet her nu. Så syr jeg fra for til lynlås, fra lynlås til for, fra for til lynlås. Så prøv at komme lidt tættere på. Lige nu der kommer min tråd ud her i folden. Så går jeg simpelthen ind i lynlåsen ud for hvor min tråd kommer op her fra folden. Gå under min lynlås og kommer ud sådan en 2-3 mm længere henne her. Sådan der. Så går jeg retur i folden her i mit for. Og kommer op, hvis jeg kan. Det er altid lidt spændende, når man sidder her med et kamera imellem sig selv og sit arbejde. Men jeg skal i hvert fald ned i folden her på mit for og op sådan en 2-3 mm længere henne. Sådan der. Så går jeg retur til stoffet i min lynlås her, ud fra hvor den her snor kom ud. Altså her. Og hopper 2-3 mm længere frem. Så hopper jeg retur til folden i mit stof her, ud fra der, hvor min tråd kommer ud af stoffet i lynlåsen. Hopper op igen, sådan en 2-3 mm længere hen. Og trækker tråden igennem. Og sådan fortsætter jeg altså med at sy fra stoffet i lynlåsen her til mit for, frem og tilbage, indtil at jeg har været hele vejen rundt her på mit for. Nu har jeg lige syet et stykke her, så at du kan se, hvordan det kommer til at se ud. Når du er færdig med at montere dit for, så kan det være, at du har lyst til lige at få vasket din taske, sådan så at den får en flot rund form. Det du gør, det er, at du skyller din taske op, ligesom du normalt vil gøre med strik i hånden. Og så lægger du den simpelthen til tørre med et håndklæde indeni, for at sikre, at den får en flot rund